Luxor, Aswan. Hør på, der er ikke det samme trusselsbillede, som når det er fodbold. Der er nogle voldsomme fodboldfans også. Det ser man ikke i håndbold, heldigvis kan man så sige. Og så ser man også, som jeg sagde i starten her, det er familier med børn, som er herover på vej herover, og de er altid godt sminket. Der er rødt og hvidt, og der er rødt hår og guldhår, og hvad der nu ellers kommer på, man finder på hit. Det bliver sjovt at se, og det bliver helt sikkert spændende. Så hopper vi over Øresund og et stykke mod nord til Mikkel Hansens hjemegn. Torkild Dahl, hvordan ser de frem mod VM-finalen i Mikkel Hansens gamle barndomsklub? Jamen, jeg kan sige, at jeg er nærmest på det, man kan kalde hellig grund her i dag. Det her Joachim Boldsen har spillet med, det frem for alt her, ham de ikke husker som en lille lort, nemlig Mikkel Hansen har spillet i sin tid. Han har været med i ungdomsklubben heroppe i Helsingør, og lige nu er det så det tilsvarende hold, som Mikkel Hansen startede på, nemlig det, der hedder under 10 år, der spiller det Helsingør, der spiller mod Helsinge, og hjemmeholdet her i dag fører 8-7. Jeg kan lige snakke med Mads Frank. Du er træner og leder af ungdomsafdelingen heroppe. Hvad ser du, når du ser sådan nogle små gutter springe rundt her? Jeg ser jo en masse inspiration, og de ved en hel masse ting, og en masse talent ser jeg også. Drenge, der arbejder, hvad skal man sige, med at komme ud og spille noget bold, og det er virkelig også inspirerende for træneren herude, ikke også? Så derfor er det vigtigt, at man kommer og kan arbejde med nogle børn, der godt vil gå ind for det, ikke også? Og det virker rigtig fornuftigt. Vi skal lige herud på udskiftningsbænken her også, og du hedder Anton. Du har scoret. Hvordan er det sådan at score her? Det ved jeg ikke. Det er normalt. Er du god til at score? Nej. Hvor spiller du håndbold? Det er min mor sagde, jeg skulle. Det kan man jo komme langt med, når man gør, som sin mor siger. Mikkel Hansen, hvad synes du om ham? Han er fin. Hvad er der bedst ved ham? Han kan skyde hårdt. Er det noget, I øver også, sådan at blive en ny Mikkel Hansen? Nej. Ikke mig. Hvad hedder du? Jonathan. Står du i mål? Nej, jeg spiller også, men jeg skal bare ikke være med i dag. Hvorfor ikke det? Fordi der var for mange. Hvordan er der kommet her? Du bor dagen her. Hvordan er der kommet at spille lidt håndbold her? Sjovt. Vi skal lige have fat i træneren endnu en gang. Mads Frank, vi skal lige høre her. Har du sådan et nyt Mikkel Hansen-talent? Altså, jeg vil nok sige, at det er for tidligt at sige, om jeg har et Mikkel Hansen-talent. Men som Mikkel... hvis der er nogen, der skal være som Mikkel, så er det jo noget med, at man skal bruge en masse tid ude i hallen og rende og lege og gøre ved og bruge rigtig, rigtig meget tid med en bold. Og det er der nogen, der gør på det her niveau. Men om de udvikler sig helt til en Mikkel Hansen-type, det er svært at sige. Vi kan i hvert fald godt håbe på, at der er nogen, der bliver ny Mikkel Hansen, for her i pausen har jeg set, at der i hvert fald er andre små spillere, som har været ude at træne og lege med bolden, og det ligner lidt Mikkel Hansen, nogle af dem. VM-finalen spilles i eftermiddag kl. 17, og de kan se den her på TV2, som i øvrigt varmer op allerede fra her om knap en time. Fra kl. 20:10 er der opvarmning på TV2. Nu er det blevet tid til en vejrudsigt